Rasmus. Hallo. Seriøst? Nej. Hej. Hej. Jeg er forvirret. Jamen det... Nå. Vi ses! Rasmus, Hvad? jeg løber i ring, og nu, jeg kom ud der, men... Jeg har set dig, at du transporterer dig hele tiden, men det går altså ikke. Jeg kan ikke løbe igennem der, det er vildt irriterende. Hvorfor tager du så ikke bare en anden vej? Altså. Måske kan man komme igennem sofaen. Nej. Men hvad nu, hvis du tager... Den her vej, altså. Ind mod den der... det der bord der. Hvad med mig? Altså den der vej, du lige stod og kiggede mod det der bord. Og så der. Ja! Okay. Den vej. Slut for transformation. Vi ses!